Hej, mit navn er Kent Sørensen, og velkommen til Tweak.dk. Jeg tager i dag et kig på Antex nye High Current Pro 1000 watt strømforsyning. Først og fremmest, strømforsyningen den er platinum-certificeret. Dernæst så yder Antex altså en garanti, der hedder 7 år, så det bevidner altså, at det er virkelig et kvalitetsprodukt, vi har med at gøre her. Derudover så fremhæver de, at strømforsyningen den er 100% modulær. Det vil sige, at alle kabler skal sættes i den. Så siger de continuous power. Det vil sige, at Antex de garanterer altså, at den leverer 1000 watt hele tiden under de optimale omstændigheder. Under de optimale omstændigheder, der leverer den også 94% effektivitet. Det vil sige, at så er der faktisk kun strømspild på 6%. Og det vil i det lange løb give en energibesparelse på ca. 25%. Det er også værd at tage med på ens elregning. Hvis vi kigger her på siden af kassen, så kan vi her se, at når strømforsyningen er slukket, så bruger den altså kun 1 watt. Det er ikke ret meget. Så fremhæver de stealth wires. Det vil sige, at alle ledningerne de er simpelthen sort. Og det gør jo selvfølgelig, at de ikke er nær så tydelige. Dertil er kablerne også slibet, men hvordan det ser ud, det kigger vi på, når vi pakker den op. Så har vi en 16-pin socket, hvor de skriver maximum flexibility. Formålet med det, den må jeg godt nok indrømme, jeg kan ikke lige se det lige nu, men jeg håber, det kommer, når vi pakker den op. Så lad os komme i gang og få den pakket op. Jeg er her for at pakke strømforsyningen op, og en ting, der gemmer sig i pakken, det er en lille pose, hvor der er monteringsskruer i, og så er der to velcrobånd. Rigtig, rigtig godt at se. Dertil så er der selvfølgelig en lille quick start guide, eller hvad man kan kalde det til en strømforsyning. Product overview kalder de det selv. Derudover så er der en pose her med kablerne i. De er godt pakket ind. Så finder vi et netstik. Godt tykt et, og med dansk stik. Rigtig godt at se. Og så til alle kablerne. Som du kan se, så er der altså nok at vælge imellem. Her har vi så alle strømkablerne. Det første jeg vil sige, det er, at slivingen den er ikke så høj kvalitet, som jeg havde forventet, og kablerne de er altså heller ikke helt sort. Det skuffer mig lidt, men det er ikke så slemt, som det kunne have været. Først så har vi selvfølgelig her 24-pin ATX-stikket. Så har vi her 2x EPS-connectors. Der er en 8-pins og en 4+4. Og så har vi to Molex. Hvor der er 3 på den ene plus en floppy connector. På den anden der er der også 3. Vi har PCI stikkene, og der er alle sammen 6+2. Det vil sige 8 pins, hvis man sætter dem sammen. Der er i alt 6 8 pins, så der er altså virkelig lagt op til, at den kan levere noget af den strømforsyning her. Derudover så har vi her 3 SATA strøm tilslutninger, hvor der igen er 3 på hver. Så der er altså virkelig lagt op til en strømforsyning, der kan levere. Så vi tager et kig på selve strømforsyningen, så kan du se, at den kommer også pænt pakket ind i en pose. Hvis vi åbner den op, så er her strømforsyningen i al sin pragt. Blæseren der er en 140 mm. Og som du kan se, så er strømforsyningen altså lidt længere, end man normalt ser det. Det er selvfølgelig for at kunne huske de komponenter, der skulle til for at kunne levere den mængde strøm. Klistermærkerne, de er placeret sådan, at uanset hvordan du vender din strømforsyning, så vil det stå rigtigt, hvilket er rigtig, rigtig godt at se. Hvis vi kigger her bag på strømforsyningen, så kan du selvfølgelig her se alle de tilslutningsmuligheder, der er.
Der er her til bundkortet. Den bruger en 20-pin plus en 8-pin. Hvordan det lige hænger sammen, det forstår jeg ikke helt, men det kommer vi til i anmeldelsen, som snart kommer op. Så har vi selvfølgelig her til 12 volt, det vil sige PCI-stikkene. Og der er selvfølgelig til, at du kan smide alle sammen i. Så har vi heroppe også til 12 volt. Der kan du for eksempel vælge at smide din 12 volt EPS til. Og allerøverst her, der har vi til SATA og Molex-connectorne. Udover det, så kan du selvfølgelig her se Antex logo og 140 mm blæseren, som nævnt før. Bagpå, der er der altså rigeligt med ventilation. Igen, Antex logo, on-off knap og til sidst strømtilslutningen. Det var alt, hvad jeg havde til jer i dag. Husk at tjekke ind på tweak.dk, hvor den fulde anmeldelse snart vil komme op. Tak fordi I så med. Vi ses.